anfører Jakob Kongsmark fra Stjernevejen. Lige her før kvartfinalen har I jo selvfølgelig læst, som alle andre, at Ekstrabladet går jer til favoritter. Ja. Hvordan har I det med det? Jamen, det gør jo sådan, at de ligger lidt pres på os jo. Vi er jo som sagt favoritter, så vi er jo sat til at skulle vinde jo. Men vi kan godt lide at have forventninger til os selv, så det tager vi som et plus. Okay. Har I forberedt jer specielt på Farsø? Ja, vi har som sagt vi har haft nogle morgentræninger her i løbet af marts måned, som vi har så brugt til at forberede os til kampen i dag. Så du er optimistisk? Jeg er optimistisk. Det er godt. God kamp. Jo, tak.